Det var bedre. Nu kommer det til at gøre ondt. Tag den, dit svin! Nada. Han er godt nok hurtig på sine fødder. Jeg skal give dig din mide. Bare vent og se. Så let kommer du ikke af med mig. Diskos. Skal vi spille lidt frisbee, hæ? Huh? Pas på, Nappa. Til siden. Din store idiot. Du skal ikke undervurdere dine modstandere. Lort! Møj lort! Det skal du få betalt, din lille rotte! Jeg skal sørge for, at du kommer til at mærke udholdelige smerter, der overgår din vildeste fantasi! Nu er vi færdige med at lege. Nu skal du dø!